Jeg hedder Camilla, og jeg er 20 år gammel og kommer fra Smørum. Jeg har søgt den professoruddannelsen, fordi jeg har altid drømt om at blive frisør, siden jeg var helt lille. Jeg har godt kunne lide at være kreativ med at sætte hår. Det bedste det er, at man kan være kreativ, at man står med et hoved eller med en model og laver noget. Og kan se, at de kommer ind og så måske ser på en måde ud, og så kan de komme ud og se helt anderledes ud. Det er den der udvikling, man laver og ser et resultat, man har gjort med sit arbejde. God undervisning, det er en blanding af, at vi har lidt teori, så man får det teoretiske, altså for at vide, hvad der er bag de frisyrer eller de ting, vi skal lave. Og så at vi også er praktiske, at vi laver noget med selve håret, så det er en variation, så det ikke bare bliver kedeligt.